Danske Lokaliteter startede i 2010. Vi laver marmelader, vi laver sinup, saft, gløgg, ingefær shots, vi laver olie og eddike og delikatesseprodukter. Vi sælger i dag til, via distributører til specialhandlen, som kan være kaffeforretninger, det kan være vinbutikker, blomsterhandlere. Forretninger, hvor at man kommer ind for at få et high-end produkt til gave. I dag skal vi lave gløgg. En gløgg, som vi laver på solbær. Transferprint rådgav os til at købe en OKI printer i en sammensætning, hvor at vi fik en unwinder, en printer og en opruller. Når vi printer vores etiketter selv, så har vi en øget fleksibilitet. Vi kan printe lige præcis det, vi har brug for. Vi har ingen spild. Vi sætter vores labels på først oppe i toppen af vores produkter. Det gør vi manuelt. Så kommer de over, hvor vi sætter dem på via en labelpåsætter, som der tager rullen fra OKI-printeren og kører direkte på vores produkter. Vi har lavet en beregning, som siger, at vores investering i OKI-printeren kan tjene sig ind på omkring 2 år. Vi har minimum en besparelse på 40% alene på etiketprisen. Fordelen fra et marketingperspektiv for mig er helt klart, at jeg kan formidle historier, jeg kan ændre min historie, jeg kan ændre mit design, tilpasse det og lave varianter hele tiden.